Denne måneds bog har vi temaet bogvenner, og vi har fokus til det lidt større, har vi taget fokus på pigen Magda, som er måske ikke en helt så kendt bogven for mange, men det skulle hun tage at blive, fordi Magda hun stiller spørgsmål til ting, og så er hun rigtig nysgerrig, og det kan give nogle rigtig gode snakker med børn og voksne. Hun har skrevet forfatteren Anne-Sophie Hammer, og hun har faktisk også skrevet en anden bogven, som jeg tænker er mere kendt, og som mange kender, det er nemlig Vilas fra Valby. Og vi er så heldige, at Anne-Sophie Hammer, hun gæster os her på Fredericia Bibliotek den 26. februar, hvor hun vil fortælle om, hvad hun fik inspiration til, hvordan hun fik inspiration til netop Vilas. Så hvis I har lyst til det, så gå ind på vores hjemmeside og læs mere om det.